Klar-parat skolestart er et motorik- og bevægelsesprojekt, som henvender sig til alle førskoler i Randers Kommune. Klar-parat skolestart går ud på, at vi som forening kommer ud og besøger skolen, og undervisningen tager afsæt i skolens rammer. Vi er hos skolen 2 undervisningsgange, og efterfølgende kommer skolen på besøg hos os 2 gange. Undersøgelser viser, at igennem motorisk udvikling og kropslæring kan man gøre børnene mere skoleparate. Og det gør vi ved at lave bevægelser og lege og øve motorikken. Op med foden, yes. Kig ind på navlen. Og skub til med benene. Super godt. Igennem Klar-parat skolestart vil børn udvikle sig motorisk, men også socialt. De vil lære hinanden bedre at kende og føle sig mere tilpas i den flok, som de nu skal indgå i efter skoleferien. Igennem Klar-parat skolestart får børnene selvtillid. De lærer at hoppe og danse og trille og balancere. Og den jeg kan følelse, som er så vigtig for børnene, det bliver styrket. Ding-a-ding-ling! Samtidig så skal Klar-parat skolestart give inspiration til skolen. Sådan lærere og pædagoger de får nogle idéer til, hvordan at de kan undervise børnene i motorik og bevægelse.